Det er træls med mikrofonen, men det er noget med, at der er nogen, der sidder nede bag, der ikke helt kan høre det, så vi må hellere bruge den. Og nu er det rigtigt? Ja. Ja. Så er det Hanne, som er udstillende kunstner, og vil fortælle noget om sit værk Peep Show. En del af min kunstneriske praksis her i de seneste år har været ligesom at skabe et forhold mellem at interagere det, jeg laver med publikum. Og det havde jeg også lyst til i det her projekt, der jeg fik stillet til opgave at skulle lave noget til EU-projektet her. Jeg skaber mig, ergo er jeg. Det første, det var at finde ud af min identitet. Hvad var det, jeg ville lave? Og derfor tog jeg sammen med Elisa Ravn, der hænger på en hest derude på bygningen. Vi tog til Fanø, for ligesom at komme ind til kernen af, hvad handler det her om, have en at spare med, slå hinanden i hovedet og finde ud af, ja. Det jeg nåede frem til, det er, at jeg er kvinde, jeg er kreativ og jeg er kunstner. Den kunstneriske praksis, som jeg har arbejdet med, den blev skabt på Det Jyske Kunstakademi, som man kan se på den af her. Der gik jeg sammen med 80% kvinder og 20% mænd. Da vi kom ud, så var der 80% kvinder, der kunne få 7% af markedet, og de 20% mænd, der kunne få 93% af markedet. Det var lidt hårdt for min kunstneriske identitet, og jeg synes, det var vildt uretfærdigt. I slut 90'erne lavede jeg statistik på, hvordan det så ud, og det var ikke meget bedre. I 2001 var vi så 5 kvinder, der gik sammen for at lave en happening på Aarhus Kunstmuseum, dengang det var ved at blive bygget. Så i 2001, der nedbrød vi en væg og bevægede os ind kl. 11 om aftenen med et stykke kunst og et skovl. Og der har I kunstnerne. Og så nedlagde vi ligesom en kunstnerisk grundsten i Aarhus, for at det kunne blive bedre for kvinderne fremover. Det var sådan en handling, og 2 år efter gik vi til pressen med det, da der var åbning af Aarhus Kunstmuseum. I kæderummet længst nede, der hænger det her skilt med vores navne, ud for der, hvor vi har sat det. Det er ikke et ukendt fænomen, at kunstnere har haft det hårdt, og Gorilla Girls her har arbejdet med det som deres tema i rigtig mange år. Der er statistikken sådan set dårligere for dem, 5-85. Og det, de siger, det er, at man er nødt til at være nøgen og posere foran en mandlig kunstner for overhovedet at ende på et museum. Så derfor så tænkte jeg, at det måtte jeg også prøve. Så jeg satte mig ned og ligesom tænkte, hvad har jeg muligheder for, ligesom, hvis jeg skal posere nøgen. Og jeg fandt ud af, at det ville jeg gøre, men jeg ville også selv være kunstner. Så jeg ville selv være den, der var modellen og kunstner. En anden, der ligesom har arbejdet med den her form med sig selv, er Cindy Sherman. Og jeg har altid beundret hendes værker, og den måde, hun ligesom kunne transformere sig selv på. Så jeg besluttede, at det var sådan en blanding af Guerrilla Girls og Cindy Sherman. Og så samtidig, så skulle jeg også have nogen, jeg ligesom kunne spare med. Nogen, jeg kunne sætte op imod. Den form, som jeg ville udtrykke det i, var Peep Show-formen. Og det er et gammelt fænomen, det går helt tilbage fra 1500. En, der hedder Alberti, som opfandt det. Og i starten var det mere sådan en slags teater på det første billede, og senere er det blevet kendt sådan mere som erotisk, pornografisk. De kunstneriske modstandere, som jeg vil arbejde med, har jeg fundet gennem mine mandlige kolleger gennem tiden, for ligesom at igen gøre ligesom Gorilla Girls. Så det er Botticelli, Raphael, Leonardo da Vinci, Vermeer og Matisse. Og det er vigtigt for installationen, at alle disse kvinder er genkendelige for publikum, så derfor valgte jeg nogle kvinder, der ligesom var meget genkendelige. De repræsenterer mig på hver deres facon. Og det var Botticellis her, som er sådan den uskyldige Venus, er en del af mig, og det er også der, når man kigger på billedet, så kan man ligesom genkende sig selv, og så hende vil jeg bruge. En anden, det er den uskyldige Madonna af Raphael, og den mystiske kvinde af Leonardo da Vinci, og den yndige pige af Vermeer, og den mandhaftige kone af Matisse. Så det er ligesom dem, jeg sådan, har forsøgt at gå ind i.
En søndag gik jeg så i bad, synes jeg, nå, nu går videre, okay. En søndag gik jeg så i bad, hvor solen stod højt på himlen, jeg var alene, jeg gjorde som jeg plejede, vaskede mig, mit hår, steg ud af badet, tog håndklæder om håret, og så gjorde jeg det, at jeg ligesom havde tilrettelagt det hele, så jeg kunne sætte mig ind foran min Mac-computer, og så kunne jeg bruge den til at fotografere mig. Så jeg kunne se mig selv, og jeg kunne se billedet samtidig med, så tog de her billeder. Så jeg ligesom kunne, jeg kunne være skuespiller for mig selv, og der var ikke andre, der skulle blande mig. Og så havde jeg samtidig ligesom den der form, og kunne stille op imod den komposition, som var i de billeder, så folk kunne genkende, hvem jeg var. Det handler om for mig, det er, at det ligesom er nemt. Altså, da jeg havde fundet ud af, hvad jeg ville, så skulle det være nemt at gå til. Fordi det, hvis det ligesom kører for mig, så får det også det rigtige udtryk. Hvis det bliver svært, hvis jeg skal presse det igennem, så dur det ikke. Så det skulle ligesom bare, jeg skulle ligesom bare sidde der i solen, tænde på computeren, sætte mig an, og så kunne jeg lave det hår, det skulle være. Det kunne være langt, det kunne være kort, det kunne være sat op, det kunne være det hele. Og med muddermasken på der, sådan at jeg også ligesom, det som var skønhedsbegrebet, at ligesom var en del af, det er jo også en del af kvinderne at have det der skønhedsbegreb, og samtidig med, at det på en eller anden måde, at billederne blev skønne, så de er også uskønne. Altså at det ligesom får den der dobbelttydighed, det var også vigtigt for mig. En time efter, så vågnede jeg op, og så var huden helt tørret ind i min muddermaske, og så havde jeg fået lavet de her 5 billeder. Og så var det bare at proppe den ind i den kasse, jeg så tænkte, jeg ville lave som en sådan en parabelkasse med huller i, så man ligesom kan kigge ind, og så sidder der lys inde bagved, og man skal og publikum skal aktivere den og hive i en snor, for ligesom at kunne kigge ind igennem hullerne. Jeg ved godt, at for mange af jer, synes I, at den sidder for højt, men den sidder fuldstændig i min øjenhøjde, fordi det er mig, der skal se i øjnene, og ikke kunsthistorien, og ikke jeg selv, men det er mit ego. Så derfor sidder den i min øjenhøjde. Og det ved jeg godt er lidt provokerende, men flot ser det ud. Og gul skulle den være for ligesom at være i øjenfaldene, og kuglerne skulle være røde, det kunne ikke være anderledes. Og snoren har forskellige længde og stoflighed, sådan at man også, når man rører ved det, ligesom får en fornemmelse af, at nu skifter det. Så ja, det var det.